Ris, og jeg står her på ISM. Vi har anden messedag her 2026, og vi har etableret sådan en kæmpe stor dansk fællesstand, hvor vi har 16 stærke virksomheder, som udstiller, og det har vi gjort hvert år jo siden 2007. Så det har vi rigtig meget erfaring i. Når vi udstiller på sådan en fællesstand, så er det jo for at skabe nogle forskellige platforme, som er med til at optimere virksomhedernes succeser med at få nye kunder ude på verdensmarkedet. Og det gør vi igennem mange forskellige ting. Dels sørger vi for at skabe nogle rammer, så at virksomhederne de får lov til at netværke indbyrdes. Hvorfor det er vigtigt? Jamen det er det, fordi at så finder de også ud af, hvad er det for en fælles nævner, vi har. Hvor er det, vi kan styrke hinanden i vores salg over for internationale kunder. Og hvordan kan vi optimere den succes, vi har ved at stå her på ISM og have brugt mange penge på markedsføring og på at komme herned og bo og rejse. Og medarbejdere, som skal væk fra daglig drift og ligesom være her og trække dage ud af kalenderen. Så har vi oplevet, at når man skaber rammerne, de gode fysiske rammer for netværk blandt producenterne, så opstår der bare nogle synergier, som man ikke vidste var der. Og det er noget af det, som vi synes er enormt vigtigt, når vi laver de her fælles platforme. Udover det, så har vi også en lille serviceareal på standen, hvor vi laver kaffe og te og mødeforplejning til kunderne, som kommer udefra. Og også til udstillerne, så de kan komme igennem dagen uden at skal besøge et snackpoint med giftige pomfritter. Igen i år har The Trade Council fra Udenrigsministeriet udvist os den store tillid og giver os op til 50% støtte for virksomhedernes deltagelse her på ISM i Køln. Og når de gør det, er det jo fordi, at vi er med til at fremme afsætningen af danske fødevareprodukter ud i verden. Og det er jo et program, som i det hele taget bare skal hjælpe hele eksporten på vej. Der er ikke sådan de store bureaukratiske forhindring i at signe op for ISM. Jeg håber, at du får lyst til at være med næste år, og du er meget velkommen til at række ud. Og så lad os tage en snak om, hvad det er, der er dine ønsker, og hvad det er, du går og drømmer om her på ISM i Køln.